Hej, jeg er Rebecca fra Skoboks, og jeg fortæller dig om denne sandal fra Vagabond. Her har vi fandt en super flot sandal, lavet i skind i tre forskellige metallike farver. Der er guld, der er bronze, der er kobber. Så er det rigtig flot sammen. Når man har den på, får det et rigtig godt look på foden, og den sidder enormt godt fast på foden. Indkapsler forfoden rigtig flot. Man har tåremmen, så man ikke skrider i den. Og så går den ellers op omkring anklen her, hvor man kan justere den på spændet. Fast hælkappe, som både skjuler hæl, men også holder foden på plads. Alle remme skinfodret indvendigt, og der er også lædersål indvendigt, hvor man går. Nedunder gummisåler hele vejen hen. Dejlig bløde og skøn at gå på. Husk lige, at sandalen her er lidt til den store side. Har lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.